Prøv lige at høre jeg stille. På tirsdag tager vi afsted 9.15 undskyld. 9.15 tager vi afsted ud fra parkeringspladsen. Er det os alle sammen? Nej. Altså her i lokalet. Og så dem nede fra Flemming. Flemming Bosman? Ja, Flemming Bosman. Fedt. Og så sender jeg lige en mail rundt. Okay? Ja. Jamen, så skal vi pludselig ud og køre i bus. Eller på tur med Flemming Bosman. Jeg tror ikke, de ved, hvad vi skal. Men jeg er da positiv. Lad os se, hvad de er kommet op med denne her gang. Evaluering, ja, men af hvad? Det er jo for fanden os selv, der sidder med det hele, ikke? Skal jeg til at evaluere mig selv? Det var da et fint projekt, du sidder med der, Carsten Ramsing. Nå, synes du det, Carsten Ramsing? Ja, det synes jeg, Carsten Ramsing. Nå, tak for det, Carsten Ramsing. Giv mig da for helvede min fine, gamle, grønne bunke papir tilbage her. Så skulle du se nogen blive evalueret. Så skulle du se nogen blive trukket rundt i manesien. Så skulle du se nogen pive og skrige og bede om noget. Nej, det må vi ikke. Nu skal vi tage telefonen, tale pænt til folk, lytte, og det er fremhævet, lytte til dine overvejelser og dine spørgsmål. Ja, goddag, mand, økseskaft. Lad os sætte til hele butikken og prøve noget nyt. Jeg har bare nogle spørgsmål. Hvad gavner det? Hvordan kommer vi derhen? Og hvem krasser penge ind imens? Jeg tror ikke, de ved det.